Godt, velkommen til Solsidehallen. Sidste kamp, der spillede I 6-6 mod Skibsby, kunne jeg næsten stå på det hele. Prøv lige at fortælle, hvad det var for en kamp. Jamen, en kamp mod Skibsby Højene er jo nogen, vi har kendt i alle de 10 år, vi spillede futsal. Så det var jo, vi vidste jo, hvad det var, vi var oppe imod. Så den der 5-2-føring i pausen, den gled ud af hænderne. Og ja, så skal man jo være glad for at få udlignet i sidste minut. Og så i dag, så skal I møde en oprykker fra Vejgaard. Det, at de har rykket op, betyder det, at I måske undervurderer dem? Vi undervurderer aldrig Vejgaard. Vi har kendt dem i 3 år nu. Stort set den flok, der jeg kan rigtig godt lide dem. Hjertet sidder det rigtige sted, og en masse god fysik. Og vi har haft helt lige kampe. Og vi tabte til dem sidste år med 2-1 i sidste sekund. Så. Og hvis man sådan nu er det jo ikke futsal liga, men første division, og en gang imellem, når man ser kampen, så kan de godt blive lidt ustruktureret. Men altså, hvordan spiller I? Er det sådan meget futsal, eller hvad? Vi spiller nok det, du vil sige, ustruktureret. Okay. Men vi spiller, forstår på den måde, at hver enkelt spiller tager jo ansvar for det, vi har aftalt. Og samtidig ligner det futsal, og samtidig kan det godt være lidt kaos. Okay. Jamen, jeg vil bare ønske dig rigtig god kamp i hvert fald. Tak for det. Ja, så er vi ved at være klar her til første halvleg. Det er selvfølgelig Vejgaard i de hvide og blå mod Jerup. I de gule, tror jeg. Selvfølgelig Jørgen, som er udmærket her. Emil Rask Kolding, så har vi 1-0 her. En lille fejl her i Jerslev forsvaret, som lige skaber den her chance her. Og det er jo fint. Det er jo godt at komme i gang med nogle mål. Men vi filmede jo også i sidste uge en kamp her fra første division, og det var jo også Vejgaard, der mødte Skibsby Højene. Åh, flot scoring her. Flot scoring med stivtåen der med nummer 10. Simon Nielmann Karlsson, som ikke tøver. Og simpelthen bare lige hakker den ind. Flot scoring der. Og så har vi fået Jonas Christiansen på banen her for Vejgaard. Oh, her er flot tunnel her. Og så har vi 2-1-scoring. Det er Jonas, der først får spillet til Hamza Hussein ind til Emil Rask Kolding og 2-1. En fin lille tunnel, han får lavet der. Hamza Hussein. Og her så har vi Patrick Alene igen, og han scorer her. Udmærket. Og så står der altså 2-2, og det er Patrick Ovika, som ikke svigter. Lige pludselig så står han helt alene her foran mål. Så er et højt pres her af Jerslev. Og så scorer de til 3-2. Og så se her. Flot redning der. Og så kommer den tredje omgang der. Det er nummer 12, Morten Kudal Thomsen. Og der bliver det altså skudt i sænk, Vejgaard. Er lidt op ad bakke lige nu. Og man må også sige, at Jerslev ser stærk ud lige nu. Udmærket hele flugter der. Med Jerslev træner, han sagde jo, at jamen, vi har været godt tilfreds med første halvleg. Og
så har vi jo spænding tilbage i kampen her. Det er nummer 5, Noah Eriksen. Og som sagt, jeg sagde, jeg nævnte det lige tidligere, altså der er så mange futsalkampe, der bliver afgjort i de sidste 2 minutter. Så... Åh, den kommer faktisk der. Ja, jeg skal... Ja, det er manden med det flotte hår. Frederik Johan Gade. Prøv lige at se det der røde Bundesliga-garn der. Det er noget, vi kan lide. Og på 5 sekunder tilbage, så er det vel sikkert at sige, at den her kamp er afgjort. Og den er altså 5-3 til Jerslev Stevup her over Vejgaard. Jeg siger tak her fra Solsydhallen. Jeg hedder Søren Brun Jensen, og I har set TV Fritid. Yeah.